Hej Basubi, nu er du lige stået her og både fået fidusbamsen, og I er gået videre i Ekstrabladet skolefodboldturnering. Du selv skal sætte ord på jeres holdpræstation. Hvordan er det så? Altså, jeg synes, at vi starter sådan meget stille og roligt ud. Altså, jeg synes, vi spiller sådan meget defensivt i starten. Vi er ikke så gode angrebsmæssigt, men jeg synes, vi får skabt rigtig, rigtig mange chancer, som gør kampen rigtig, rigtig aktiv. Det kan godt være, at vi misser rigtig, rigtig mange chancer, men jeg synes egentlig, at det, vi præsterer, det vi gør, jeg synes, at det var faktisk virkelig, virkelig godt. Jeg spiser lidt på, selvfølgelig også at presse på og komme med deres offensive spil, men deres skud, de sidder ikke lige helt ind i skabet, de får brændt alt for mange chancer. Men jeg synes, at deres spil, det var helt fint, men jeg tænker bare, at det var deres chancer, der var. De sad ikke helt i skabet. Men defensivt, der synes jeg heller ikke, de var så stærke. Jeg synes, der var for meget rum, og vi fik for meget plads, som gjorde, at vi fik rigtig, rigtig mange chancer. Men jeg synes egentlig, det var en fin kamp, hvor vi fik fordelt spillet nogenlunde. Så det er lidt svært der, men det er nok sådan, kampen var. Er du tilfreds med din egen præstation i dag? Ja, jeg er rigtig tilfreds, virkelig tilfreds. Altså selvfølgelig, jeg kom jo ind som bak, men det er jo fint nok. Altså jeg spiller selvfølgelig normalt, hvad den kan, men jeg var nødt til at spille dernede, for at vi lige kunne få lidt ro på forsvaret. Men jeg synes egentlig, jeg gjorde det godt teknisk, og jeg synes, mine driblinger de var fine nok, og det var noget, vi kunne bruge til noget nogle gange. Men jeg synes egentlig, vi spillede ganske fint. Jeg synes, det gik godt. Så efter min mening, synes jeg, vi spillede godt spil. Vi skal bare prøve at få lidt flere, sparke lidt flere bolde ind i kassen. Fordi vi er jo et offensivt hold. Altså, vi er også gode i defensive, men vi er nødt til at fordele spillet lidt mere, som vi har lidt svært ved. Så I videre turnering, hvad tror du, I skal gøre bedre til næste kamp for at komme ind længere? Altså næste gang, synes jeg, at vi skal få lidt mere ro i spillet og prøve at tage lidt roligt spil i midten og prøve at spille ned i kanten i stedet for hele tiden at lave lange bolde. Fordi det er noget, der også kan, altså forsvarskæderne, de kan nogle gange sparke bolden væk hele tiden. Så jeg tror, det er en god idé, at vi måske lige fordele spillet og tager det stille og roligt, så vi måske kan have lidt mere overblik over spillet. Det tror jeg er en rigtig god idé. Altså, det skal du have held og lykke med. Jeg håber, I kommer langt, og tak for det.